That's a brother. Og Melfi er her også. It's me, Melfi. That's a brother. Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and Bring that beat back. Aalborg Misfits. Crack it. Du er ikke på noget YouTube eller sådan et eller andet? Nej, ikke nu. Nej, det gør du ikke. Det gør, at du skal tage overfra, så man ikke kan sætte op her. Det der, det blev meget bedre. Kan du ikke se det? Hvad fanden er du siger? Det husker jeg ikke de der andre.
sets. William Holder Brandstrup. PR. Måske. Kom så, William. Frederik han curler i baggrunden. Det er vanvittigt. Kom så, William op. Op, op, op. Easy. Ja. Easy, William. Sådan. God af med fingrene, det ser klamt ud. Skal du ikke bringe? Jo. That sprint, though. Sindssygt. 308. 309. Må vi se, William, hvad så sejt ud? Hvis jeg kommer lige med en kald på, så lidt pro waders, der ikke op. Ja, det er... Og det ved alle. Jeg havde ikke været noget, fordi jeg havde set sin hage, den her hale, sådan sådan, når du bare laver heste, og det siger det sådan, at prøv at se, den bare sådan. Prøv at se der. Det der, det er det bedste, så jeg er nødt til bare godt sådan at først blive ud alligevel. Det er bare sådan, at stå med den der lorte hestehaler og kigge i ører og sådan noget. Det er bare lige fucking klart, det er det, der lige med ikke. Ja, så når vi lige sammen her, ikke også? Jeg vil lige runde de 2 film af, eller de 2 dage heraf, fra vloggen her, hvor at, det har været 2 super gode dage, synes jeg. Jeg er træt nu, jeg er lige kommet ind fra arbejde, hvor jeg arbejder som instruktøren på Kommel Sport, eller Kommel Rebild Bakker hedder det så nu, som ligger i Rebild i Rebild Kommune. Og et fantastisk sted at være. Så det er jeg rigtig glad for. Jeg skal til at sænke lige om lidt. Jeg skal tidligere op i morgen. Jeg skal ikke op og træne, men jeg skal ud på noget massageuddannelse. Og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Vi skal ud og have noget praktisk eksamen. Faktisk også den teoretiske del, så det bliver rigtig spændende at se, om hvordan det kommer til at forløbe. Så jeg skal lige have tærpet de sidste opskrifter til massagen. Men fik øvet mig på mor og far i går, og på Karoline i dag. Så det var rigtig fint. Karoline, det er min søster, det er også hende, vi ser i filmen. Hun var lidt småtipsy i går, men på filmen der, så hun havde lidt tømmermænd en dag. Så det var fint at lige få sat gang i hendes system. Men om ikke andet, så vil jeg også lige gennemgå min træning. Jeg har på nuværende tidspunkt, så har jeg 2 træninger om dagen, eller det har jeg typisk. Jeg har 10-14 træninger om ugen. Jeg er gerne inde at ramme 2 træninger om dagen, hvor jeg har en Metcon-del, eller en Metabolic Condition, hvor jeg skal have pulsen op og øve mange af de øvelser, som jeg ikke er så god til. Eksempelvis min pull-ups og min toes to bar. Hvor også jeg har en tungere træning som den anden del af træningen. Nogle mandag, der arbejder jeg meget, eller det gør jeg hver mandag. Så der er kun mulighed for, at jeg kan få en træning, så der så kombinerer jeg lidt de 2. Og så i stedet for at have den op i to træninger. Men ellers så kan jeg godt lide at have den der Metcon om morgenen, og så komme hjem og så få et godt måltid mad. Førhen, dengang jeg gik på fysikken der, så var det have en Metcon om morgenen, og så i skole få en masse at spise, og så have en træning om aftenen. Nogle gange så varierer det også sådan lidt, at det er den Metcon om aftenen kontra den styrketræning, eller den tunge træning om aftenen. Så det er sådan, det kommer lidt an på, om hvad der ligger først, men typisk så er det Metcon om morgenen og styrke om aftenen. Men bare lige for at gennemgå min træning, og så kørte jeg en del pull-ups og wall balls og burpees, som jeg også der var listet op på skærmen. Og det var for at spare mine hænder. Jeg har ikke kørt mere end 30 reps. Det var en forholdsvis hurtig workout, der blev klaret på omkring, det kan jeg faktisk ikke engang huske, jeg fik lige noteret tiden. Jeg noterer ikke så meget mine tider, fordi jeg er god nok til at presse mig selv, synes jeg, i tiden. Men i hvert fald efter, så holdt jeg lige en lille pause, gjorde klar til den næste træning, hvor det var 12 minutter same rep, hvor man skulle gå fra en station, et squat rack til et andet squat rack, og så tilbage igen med 140 kilo på barn op på ryggen, og så 2 gange på crawleren, hvor jeg havde 2 20'er på. Så jeg var godt presset til sidst, og det var skide fedt at komme hjem bagefter og få en god omgang mad, og mærke, at kroppen den simpelthen har været godt i gang. Jeg kan godt lide det der med at få pulsen helt op, og det er det, jeg synes, der er hammerende fedt ved CrossFit. Men i hvert fald,
om aftenen, eller det blev så ikke om aftenen, det ville jeg helst have, det ligger omkring 5-6 tiden, men det var klokken 3 i går, der skulle jeg mødes med Søren derovre, hvor Søren skulle køre lidt, lidt hypertrofi af sit bryst, hvor jeg skulle køre lidt, hvor jeg kører lidt noget andet. Jeg kørte styrke i går med min dødløft, og det var også med, at jeg skulle køre noget styrke i min strict press, det blev det også, og så clean jerk. Min dødløft, den kørte fint. Jeg fik faktisk BR på 190 kilo, så det var dejligt. Normalt så, eller før det, så var det 180 kilo kun. Og det var faktisk det samme som jeg squattede, så det var lidt, det er lidt mystisk. Jeg må lige se efter, at jeg kan knække koden til at få en stærkere dødløft. Om ikke andet, så fik jeg også presset efter, hvor at det var ikke helt så tungt, som jeg havde regnet med. Jeg havde håbet på en ener på 90 kilo, men simpelthen mine albuer, de er trætte, og de gjorde lidt ondt, så jeg sparede det lidt, og så kørte jeg på 85 i stedet. Og så var det jo ikke, jeg skulle køre nogle tunge clean jerks efterfølgende. Men jeg kunne godt mærke, at benene fra den tidligere træning og skulderen og albuerne, de var trætte for morgentræningen der, så det blev lige kørt lidt med 90 eller 95 kilo. Og ellers så var det en hamrende hyggelig dag. Vi var ude at spise med mor og far og Karoline, og hun, som sagt, så var hun lidt fuld, men i hvert fald så, og så kom jeg her, så fik jeg den masseret og fik nusset. I dag, fredag, har mødtes jeg med Frederik og William. De er også fra min gymnasieklasse, det er Søren også, hvor jeg fik løbet 5 runder af 200 meter løb på Trueform løberne, hvor jeg skal op og løbe omkring 18 km i timen, mindst 18 km i timen. Det kunne jeg også på de første 4, så den sidste, så de sidste 50 meter, så kom jeg ned på 17,5 kunne jeg se. Men i hvert fald så var der 200 meters sprint, og så var det 1 minuts pause. Og det var rigtig, rigtig fedt. Mine ben, de var godt smadret fra dagen forinden, men om ikke andet, så fik jeg klaret det, som der var målet. Efter det, så gik jeg ind, og så kørte jeg en every minute on a minute i 20 minutter, hvor på hele minut, eller på 1 og 3 og så videre, eller på 0 og 2 og 4 og 6 og så videre, der kørte jeg 3 gange bænk med 75%, eller 3 reps, og i de modsatte, altså 1 og 3 og 5 og 7, der kørte jeg 3 bænk med 75%. Og det var ganske fint. Jeg var nødt til at rykke ned fra 140 til 100, og normalt den skulle ligge på 135, men jeg tænker, jeg godt lige kunne op den lidt, men mine ben, de var færdige. Så satte ned på 130, og så kørte jeg bedre reps der. Og så fik vi øvet lidt handstand, og så hyggede vi ellers bare lidt med gutterne. William han fik også kørt nogle PR's, så det var rigtig, rigtig fedt. Og Frederik han fik kørt en masse curls, så der er ikke noget nyt der. Så det var dejligt. Og ellers så fik jeg roet her efter arbejde, så fik jeg roet 5 km, hvor jeg startede på 800 kalorier på maskinen, og ellers så skulle jeg stige stille og roligt, så på den sidste kilometer skulle jeg ro med 1100 kalorier som mindst. Så det var ganske fint, og det var dejligt lige at få svedt lidt igennem, inden man skulle ned i bad og så hjem her, hvor jeg sidder nu. Men ellers så håber jeg, at I synes, det har været sjovt at følge med. Jeg synes, det faktisk har været en god film, den her. Og jeg synes, det hamrer skægt at sidde og redigere det, så det håber jeg også, det lidt afspejler. Jeg håber ikke, at det bliver alt for internt, at det kun at det er også scooter, fordi vi er sgu lidt en drengerøv, når vi er sammen, men jeg håber også, at de synes, det er sjovt, og det ikke kun bliver vores tænd og fjæs, at vi synes, det er sjovt. Men om ikke andet, så vil jeg sige tak for nu, og tak fordi I så med, og jeg vil hjertens gerne dele det, og følg mig ind på Instagram også, hvis I har lyst, og ellers så have en god weekend.